Det er fedt det her. Det er stille. Det er helt stille. Det er helt roligt. Og det er helt dejligt. Det er fedt. I am enjoying my life. Så er jeg i gang i madlavningen. Jeg skal have jægergryde. Så er det første aften på etape 3 af Skåneleden rundt. Jeg har haft en god første dag med opstigning på 250 meter cirka over Hallandsåsen. Man kan høre motorvejen løbe op over Hallandsåsen. Den krydser jeg i morgen, og så er det derudad mod Ørkeljunga. Det er fedt at være på tur igen. Jeg er træt, så det bliver kort. Der kommer mere i morgen, tror jeg. Jeg tænker cirka 20 km derudad. Så er det dag 3 på Skåneleden. Så er det tilbage til civilisationen. 1,5-2 kilometer til bussen. Så er turen tæt på slut.